Camilla og Brian og kærlighed. En kærlighedsfortælling til skolebrug fra 3. til 6. klassetrin. Her er Camilla. Camilla og Brian. Hej, siger Camilla. Hvad? Siger Brian. Hej, hej, hej. Pas på, siger Camilla. Camilla er lærer med kridt, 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 skridt. Brian kan lide at sidde. Dejligt at sidde, siger Brian, ved PC. Brian og PC. Camilla og kridt. Kridt og PC. PC og Brian. Og Camilla. Brian er bleg. Meget bleg. Det kan fikses. Med spray, siger Stine. Chips. Camilla vil have chips, flere chips. Chips og lotto. Camilla vil vinde lotto, og Brian. Og PC. Vil de være kærester? Siger Camilla. Hvad, siger Brian. Kærester. Kærester. Med hvem, siger Brian. Mig, siger Camilla. Mig. Kun mig. Nu, siger Brian. Ja, siger Camilla. Måske, siger Brian. Du er langsom, siger Camilla. Skal vi kysse, siger Brian. Ja, siger Lone. Brian har bil. Lækker bil. Suzuki-bil. Suzuki-bilen kører godt. Meget godt, helt til Aarhus. Godt. Aarhus. Havn. Vand. Aarhus. Gammel spand. Brian vil fri. Helt fri. Aldrig mere fri. Med pille. Brian kan lide at pille. Pille. Hej, siger Camilla. Hvad skal jeg med pille? Hvad siger Brian? Pille, siger Camilla. Hov, siger Brian. Jeg har en ring. Ringmuskel har jeg ikke. Ring, siger Camilla. Hvem ringer, siger Camilla. Ja, siger Brian. Vi skal være mand og kone. Kone og baby. Stor baby. Kæmpe baby. Og familie. Pille. Børn. Pas på med at pille, siger Camilla. Mange børn, siger Brian. Ja, siger Camilla.